Velkommen til Mork her i Vendsyssel. Det er virkelig ude på landet, meget, meget langt ude, men ikke et ondt ord om det, for det er nemlig også heroppefra, man har opfostret verdens måske største speedwaykører, Hans Nielsen, der i øjeblikket har 17 VM-titler. Vinder han en mere, ja, så har han slået den rekord, som Gunnarsen har. De to har begge 17. Så vi er altså på Mork her, ligger lige en kilometers penge uden for Brovst, hvor Hans Nielsen er født og opvokset. Hans Nielsen, han skal sammen med fem andre danske kører forsøge at kvalificere sig her fra det nordiske mesterskab, som også er VM-kvartfinale, videre til VM-seriens semifinaler. Og der går 9 kører videre ud af de 16, der er med her i Mork Kær, eller Brovst, lad os kalde det det. Og en af dem, det er her med start nummer 1, danske Gert Handberg, ungdomsverdensmester i 1989, men har siden ikke rigtig levet op til det. Men i denne sæson har Gert Handberg virkelig været godt kørende. Her er det med gul hjelmfarve på yderbanen i det første heat. Juha Moksunen fra Finland. Og jeg tror, og tager godt ind for, at Juha Moksunen nok er en af de kører, der får meget svært ved at komme videre. Der er 2 finner med her i dag. Der er altså 6 danske kører, 5 svenske, 3 norske og 2 finner. Og her er en af de danske storfavoritter. Jan O. Petersen i hvid hjelmfarve og sin altid flotte hvide speedwaydragt. Jan O. Petersen er forsvarende nordisk mester, vandt titlen sidste år i Linköping i Sverige. Et løb, hvor den regerende verdensmester Per Jonsson blev nummer 2, og Henkka Gustafsson, begge fra Sverige, blev nummer 3. De to skal de senere møde i dag. Her har de heatinddelingen til heat 1 på inderbanen Gert Handberg, så er det nordmanden Thor Einar Hjelm. Ham skal man nok heller ikke vente for meget af. Så er det Jan O. Petersen, og så er det Juha Moksunen. Altså Ole Olsen et heat, hvor vi må forlange og forvente, at de to danskere kommer godt fra start. Ja, det skal man nok regne med. Det er i hvert fald sat op til, og det er meget vigtigt, sådan det første heat, du ved. Der skal man lige ud og føle lidt på tingene, og tænker det lidt nærmere på. Man kan se Jan O. der, han er klar til det nu. Nu gælder det. Så vi har også set, som du selv sagde, Gert Handberg har lagt godt ud her på det sidste og kørt virkelig godt, så jeg tror, vi får en god match med ham også i dag. Det vil blive den første VM-semifinale, Gert Handberg kvalificerer sig til, hvis han kommer videre her fra den nordiske finale. Ja, det man ser, de føler lige lidt, hvordan banen er der, og vi ser Gert på inderbanen. Han vil godt lige mærke konsistensen af banen, hvor hård er han og hvor blød er han. Det er meget vigtigt, når man starter. Og her er det som de fleste steder efterhånden meget, meget vigtigt at få en god start. Og så er vi klar til aftens første heat. Og det bliver de to danskere, der kommer så rent bedst ned i første sving med Jan O. helt på toppen. Og så er det Gert Handberg lige bagefter. Og så er det, hvor man på tredje pladsen og finder også den her nede på fjerde pladsen. Og normalt er starterne jo ikke Jan O. Petersens speciale. Der er jo en eminent mand til at køre forbi, men starterne har han haft problemer med. Så det tegner godt, hvis Jan O. også kan få den detalje, som jo er så vigtig i speedway, kan få den detalje på plads. Sidste runde på den 300 meter lange bane i Brovst. Og en eminent dansk start. Sidste sving. Og det bliver til 3 point til Jan O. Petersen, det bliver 2 point til Gert Handberg, og så bliver det 1 point til det blev finden Juha Moksunen, der fik det ene point. Ja, det er jo lækkert for Jan O. lige at lægge ud der. Vi ser her, hvordan han får en rigtig god start, og det gør Gert Handberg sådan set også i den røde hjelm. Prøv at se ham på inderen. Kommer godt med, men Jan O. er lige frem der, hops ind foran. Han siger, lad mig lige tage med, det krænger cyklen lidt meget. Hans overkrop går ned over og holder ind og spurgt Gert Handberg, han følger godt efter, hvor vi ser finderen der bliver presset lidt ud, og den blå kører Thor Hjelm, han ligesom kører ham lidt op i banen. Men her er Jan O. kørt og sagt, lad mig lige få 3 pinde under bæltet her først hit. Der ser vi det fra en lidt anden vinkel, springer lidt cyklen for Jan O., men fin balance, vi ser den ryge hjelm, han er faktisk foran Gert Handberg, men Jan O. kommer lige ind, trækker altså igennem ned til svinget, har fin styr på baghjul, og så først ned i svinget. Viser også Jan O., der jo efterhånden er
er blevet 28 år. Hans rutine, at han lægger cyklen ind over Gert Handberg på et tidspunkt, hvor mindre rutineret nok lige vi slækker lidt på gasåndtaget. Nemlig, ja. Han er sat lige op, og Jan O, det tæller i dag, for det er jo i år, han skal have det VM. Og I kan se, jeg vil. Vi så jo sidste gang for Randers, hvordan nu drejer det sommer. Kom først. Det gør det i hvert fald også for manden her med start nummer 5, rød hjelmfarve, skal det vise noget for sit hjemmepublikum, Hans Nielsen. De har ham der. 17 VM-guld har manden vundet. 17 VM-guld. Prøv en gang at tænke over det. Og vær vist på, at Hans vil have den 18., så han bliver ene med rekorden. Ja, og han får nok i hvert fald i det her helt nogen at slås lidt med sådan en som Per Jonsson, den regerende verdensmester i den hvide hjelmfarve, svenskeren der. Han vil altså over Hans der. Men han starter i en god position på inderbanen, så lad os nu se. Og her skal de lægge mærke til denne mand, Lars Gunnestad fra Norge. Det er ikke Per Jonsson, som der står. Det er Lars Gunnestad fra Norge. Selvom der har vi ham, Lars Gunnestad fra Norge. Det er et af de helt store talenter i international speedway. Får virkelig nordmændene til bage eller ind, kan man sige, på den internationale speedway arena. Senest vandt Lars Gunnestad på meget overbevisende måde Champions Cup. Et internationalt løb, hvor mesterne, de nationale mestre fra 16 lande, stiller op. Vandt den anden foran Hans Nielsen. Ja, han er jo en, der har satset meget på verdensmesterskabet under 21 år. Og som er en anden disciplin, der kører sideløbende med den, hvis man kan kalde det senior-VM'et her. Men har nu valgt at blive i den. Og det må jeg nok sige, det er det rigtige, for han har været kæmpe succes i år. Er bare 20 år, men udfordrer altså veteranerne som Hans Nielsen og her i billedet Per Jonsson, den regerende verdensmester. En meget lang kører, Ole. Er det en fordel på en bane som den her, som er måske lidt tung? Nej, altså han, men vi må nok sige, at de, en gang synes jeg, de blev mindre og mindre speedbaker, men det går lidt længere hen, end synes jeg, flere af dem, der bliver højere efterhånden. Og der er sådan en som Per Jonsson, han er nok en af de højeste, vi har, og han har bevist, at han kan også godt lukke et VM selv på højde. Her har de heatinddelingen til virkelig lidt af et kanonheat. Lad os, jeg tror ikke, de skal vente dem så meget af Kyllingstad på yderbanen. Det kan de godt senere i løbet, men næppe fra yderbanen mod de tre herrer der. Altså Hans Nielsen i rød, Gunnestad fra Norge, stortalentet i blåt, og verdensmesteren Per Jonsson i hvidt. Det er et kanonheat her allerede i heat 2. Prøv at lægge mærke til, hvordan de sådan ligesom sparker ned i banen. Det er altså ikke bare for at sige, jamen, hvordan nu er vi kommet op, der er jord på, men man mærker virkelig, hvor hård eller hvor blød banen er. Og da den var lidt mere blød i går under træningen, så vil man godt lige føle lidt, hvordan, for det har lidt at gøre med, hvor du sidder på cyklen. Skal du sidde 10 cm længere frem eller tilbage? Hvad sker der, hvis du sidder der længere frem? Hvad sker der så? Hvis du er længere frem, får du mere spin på cyklen. Altså hvis der er meget bi i banen, så sidder man lidt længere frem. Er der lidt mindre bi, sidder du længere tilbage. Prøv at se, hvor koncentreret de er. Se, hvor tæt nordmanden og svenskeren er på hinanden. Og Per Jonsson er godt med frem, og det er Hans Nielsen også. Per Jonsson, Hans Nielsen. Og på yderbanen kommer nordmanden. Men det bliver Hans Nielsen. Holdt godt på. Godt kørt af Hans Nielsen. Og overraskende Per Jonsson ned på en 3. og 4. plads. Det er stortalentet Lars Gunnestad, der janker Hans Nielsen. Per Jonsson sidst i øjeblikket, verdensmesteren sidst. Det viser kun, hvor vanskelig denne VM-afdeling er, den nordiske finale. Nu kender Hans banen her som sin egen domme. Kører for Aarhus i Superligaen også. Samtidig med sit job som kaptajn for Oxford. Og så er Hans Nielsen på vej mod det ternede flag. Og det er ikke lykkedes Per Jonsson at komme op nede bagved. Det bliver Hans Nielsen, det bliver Lars Gunnestad, og så bliver det overraskende Einar Kyllingstad, der får det ene point. Og altså 0 point til den regerende verdensmester. Ja, det må man nok sige. Det var lidt af en... Men han har sådan set en rimelig start. Og prøv at lægge mærke til ham i hvid og ude fra øren. Per Jonsson er fin med fra start, men han ser en rød hjelmfarve ind på inderen. Og Lars Gunnestad, han presser hans vej igennem til. Han er foran. Man siger, lad mig lige få luft. Og der er Nielsen stærk på inderbanen. Prøv at se, hvor han flytter de to lige 3, 4, 5 meter ud. Og det gør blå hjelmfarve kommer på inderbanen. Lars Gunnestad siger, tak for at makker. Jeg er med starten, men jeg er oppe på siden her. Og der er Hans, lad mærke til, hvordan Gunnestad i den blå var ude og vakle lidt, fordi Hans, han er lige inde og tjekke ham også på langsiden.
Stærkt kørt. Frækt kørt af Nielsen. Han ved Nielsen, hvor han vil hen, og hvad det drejer sig om. Nu ser vi det fra en anden vinkel. Se, P. Jonsson er sådan set kørt der. Fin start. Og godt med. Men han presser mig igennem det. Hov, skubber lidt og siger, der tager lige lidt med ud, gutter, så jeg vil lige have tjek på det. For den gule er helt ude på yderbanen, er næsten rundt om Hansen. Og det gør blå hjelmfarve stryger med ind. Stærkt billede her, hvor vi ser fra den anden vinkel af, og der er Hans kørt igen. Og man kan også se dernede nu i første sving, at at manden i den gule hjelmfarve, nordmanden Kyllingstad, ja, han tvinger der Per Jonsson til at slække på gashåndtaget, ja, så Per ryger helt ned som nummer 4. De er blokeret ind der, Per, og der tager Hansen lige lidt mere om. Se, der tjekker Hans lige, for ellers havde han gået forbi igen blå der, Gunnarstad. Men lad os høre, hvad Hans Nielsen siger til sit flotte første heat. Ja, Hans Nielsen, et flot første heat. Det er vel dejligt at køre slå verdensmanden allerede her i første heat. Ja, det er dejligt i sådan en kvalifikationsrunde her at få det første heat ud af vejen, og med 3 point, det er dejligt. Så, og selvfølgelig med at slå verdensmesteren også dejligt, så nu håber vi, at det kører ud af. Den overrasker mig en lille smule banden ud, og er mere glad i starten, end plejer at være, men det gik lige ud. Er det en fordel for dig, at det skal køres her på din hjemmebane, hvis man kan sige det sådan? Det skulle det være lidt jo, altså. Det er fordel for mig at have hjemmepublikum bag mig, ikke? Og banen er selvfølgelig også en fordel, at kende den godt. Desværre så har de ændret banen en lille smule i løbet af ugen, de har haft en hel grav op, og den har ændret sig en del for, hvad den normalt er, så på den måde kan det måske være en bagdel, fordi jeg forventer noget, som ikke helt er det samme i dag, så på den måde er det ikke så godt. Tony Rickardsson fra Sverige på vej ud til tredje heat, men Ole, lad os lige samle op på det, han sagde. Der er jo blevet hældt, ja, næsten 100 tons ny belægning på banen, og hvor meget betyder den der nye belægning? Er det en helt anden bane, man får? Ja, det er klart. Det betyder ret så meget, og de har jo gjort et kæmpe stykke arbejde. Jeg må også sige, banen, jeg synes, den er virkelig flot og i orden heroppe. De har selvfølgelig lagt en masse ekstra belægning på, som du siger, det gjorde, at under træningen var den lidt anderledes, lidt mere opkørt og lidt mere løst. Men nu har de fået den pakket ned og lige fået den til at sætte sig, og jeg synes, den er flot i dag. Det, der overrasker Hans lidt, det er, at den er lidt hårdere, og så siger han, som vi snakkede om, den spinder lidt på starten, så han skulle have været lidt længere tilbage på den. Men det tager jo kun sådan en som Nielsen af 15 meter, så ved han, den spænder, så nu sætter han det rigtig sted næste gang. Vi skal måske lægge mærke til nu ved starten, om de sidder lidt længere tilbage på cyklen. Ja, og det er jo det, vi så, han mistede den start en lille smule. Men lad os se her heatinddelingen til heat 3 på inderbanen, altså Tony Rickardsson, en absolut glimrende svensk kører. Så er det veteranen fra Danmark, 33-årige Bo Petersen, der lidt overraskende kom med her til den nordiske finale, kvalificerede sig efter flot kørsel i den danske VM-kval. Så er det Tommy Knudsen i hvid hjelmfarve og på yderbanen John Jørgensen. Så altså 3 danskere mod en svensker. Disse øjne tilhører Bo Petersen, manden der har prøvet masser af ting i sin snart 15-årige karriere, men har kun været i en enkelt VM-finale. Det var tilbage i 1984 på Nya Ullevi i Göteborg, der hvor årets VM-finale skal køres, og der blev Bo Petersen nummer 6, men siden har det ikke været i en VM-finale. Måske bliver det igen i år. Ja, Arvid Knudsen, han sidder også og kigger lidt over på, for det er John Jørgensen ude på yderen, kan jeg se herfra. Det kan de ikke se i billedet, men han er ved at finde den rigtige startposition for ham, og Knudsen sætter lidt tilbage. Nu kommer han lige frem der alle sammen. Altså John Jørgensen på yderbanen i den gule hjelmfarve. Det er 4 meget, meget ens kører, så lad os se, hvem der kommer bedst her. Det ser ud til at være Tommy Knudsen og John Jørgensen og Bo Petersen. God dansk start, og så presser Bo Petersen sig igennem på anden pladsen. Godt kører der veteranen helt op og true Knudsen nu. Men det betyder samtidig, at Tony Rickardsson er gået på tredje pladsen. Altså i hvid hjelmfarve Tommy Knudsen, så er det Bo Petersen i blåt, og så er det svenske Tony Rickardsson i rødt. Og der er 2 omgange tilbage. Og Bo Petersen kan stadigvæk nå at presse sig forbi Tommy Knudsen. Selvom jeg synes, Tommy Knudsen kører en god linje, og nu skal Bo Petersen passe på anden pladsen. Godt gået ind og lukket igen, Bo Petersen. Hold nu fast, det vil være uhyggeligt vigtigt at få de point her. Fordi Tony Rickardsson er netop en af dem, der kan kvalificere sig videre til semifinalen. En, der kan tage en af de 9 billetter. Pas, nu kommer Rickardsson igen. Godt lukket, Bo Petersen. Og det ternede flag, det bliver dobbelt dansk sejr i dette heat. Ja! 3 point til Tommy Knudsen. 2 point til Bo Petersen. 1 point til Tony Rickardsson. Og 0 point til John Jørgensen, der allerede får presset på sig her efter sit første heat.
meget spændt på at se den start her, Ole, for der var jo trafik nede i første sving. Men her Tommy Knudsen, der jo har været inde i en rigtig god stime, efter han er vendt tilbage. Se det her. Der ser vi Tommy Knudsen fra Ørebanen. Han får en god ja, det er lidt svært der, men han kommer ind i hjørnet. Og John Jørgensen er sådan set kommet meget godt med en gul hjelmfarve rundt på Ørebanen. Sådan, og Tommy lige op og tjek der og ud og får rigtig godt. Der kommer Bo Pedersen i den blå og presser sig forbi Johnny Jørgensen, fordi han er alt for langt ude. Johnny laver sådan set en fejl deroppe ved at gå så langt ud i banen. Da han er kommet rundt sammen med Tommy Knudsen i den hvide, der skulle han have gået ind. Her ser vi Bo, der presser ham rigtig hårdt, men står lidt meget på tværs der ind i svinget. Og det gør, at Tommy han kommer bagud ud af svinget og får accelereret væk fra ham. Bo Pedersen er lidt på siden af det. Tommy, der ser vi den røde hjelmfarve, der nu begynder at presse Bo Pedersen i den blå. Se, helt inde på stregen, det er lige med, og de hænger lidt ned på siden af den, fordi banen er ret hård. Det er for at få lidt ekstra bi i den. Men det er sådan set en fejl. De skulle ligesom rette dem lidt mere op, for jo mere du kringer overkroppen ned, jo mere spænder cyklen. Se, hver gang han ligesom går ned på siden, så drejer den lidt rundt. Men godt hit det der. Meget tæt kørsel. Vi talte om talent før med Lars Skånestad fra Norge. Her har de et, der er endnu større, efter min mening, det største talent i Speedway i dag. Henrik Gustafsson fra Sverige, 20 år. Han vinder bare alt, hvad han rører ved i øjeblikket. Kører for Kings Lynn i England og kører også hjemme i Danmark for Holstebro, hvor han også er en meget, meget stærk mand, topscorer. Ja, det er en gut, man kommer til at høre noget mere om. Ung fyr og virkelig talent på motorcykel. Fantastisk til at køre, så lad os håbe, han får en rimelig god start, og så det sætter ham i gang. Med bare 19 år var manden sidste år i sin første VM-finale nogensinde. Første gang, han fik lov at stille op, kvalificerede han sig til den fornyende VM-finale i Bradford. Lå en overgang med medaljemulighed og sluttede på en flot, flot 6. plads. En meget høj placering for en debutant i en VM-finale. Man siger jo normalt, Olsen, at man skal have været mentor 3 gange, før man overhovedet har chance for at komme på sejrskampen. Ja, det er rigtigt, og han gjorde det væk godt, som du siger. Men den mand der kan altså godt gøre det, når VM-finalen køres på hjemmearenaen Nya Ullevi i Göteborg den 31. august. Et løb, de selvfølgelig kan se på TV2. Men, vi skal først have afgjort kvartfinalen her. Og der kan de møde et navn, man ikke møder så tit, men i den hvide hjelmfarve. Det var den finske kører Vesa Ylinen. De har ham der på bane 3. Her er altså heatinddelingen på inderbanen. Jimmy Nielsen fra Sverige, Henrik Gustafsson Sverige, Ylinen fra Finland og Michael Bækst fra Sverige. Finsk speedway er jo ikke kendt som noget særligt roligt. Jeg ved ikke, om de har vel heller ikke ret mange baner deroppe. Nej, de har jo en del baner, men har ikke været med frem, som du siger, de sidste år. Vi havde jo for en del år tilbage nogle par stærke finder, men de mangler lidt endnu. Nordmændene er ved at komme noget mere med igen, som det er rart at se også. Et af de finske navne, som de sikkert vil huske, var Kai Niemi. God, stabil kører, uden der over andre at komme helt til tops. Men Jimmy Nielsen på inderbanen, også en meget, meget stærk svensk kører for Berwick, har været med i 3 VM-finaler. Er blevet nummer 4, 5 og 6, og er ved at have rutinen til at kunne komme helt til tops. Interessant at se ham her mod Gustafsson. Og det er netop Jimmy Nielsen og Henrik Gustafsson side om side. Det blev rutineret Nielsen, der gjorde det bedst der. Lad os se, om Henrik Gustafsson vælger at holde sin anden plads, eller han vil angribe Jimmy Nielsen. Kører en flot linje der, de to svenskere. Ja, den mindste fejl for Jimmy Nielsen, så er Henrik Gustafsson der. Vi har ikke set mange overhældinger udenom endnu, Ole, af banen, så egner sig måske udenom overhældingerne. Nej, den er sådan lige lidt spids nok endnu og glat til, at det kan lade sig gøre. Men Henrik Gustafsson i den blå, han gør virkelig et godt forsøg, for han kører idealline. Prøv lige at mærke til, hvordan han krydser og kører ud på yderbanen, indgangen af sving. Og det vender han cykel lidt skarp og kommer op på indersiden af ham nu. Men det gik ikke. Han kunne ikke klare det. Men man må bøje sig, at det viser svensk speedways internationale klasse. Det var meget, meget fornemt, det der blev vist her, både af Jimmy Nielsen og Henrik Gustafsson.
Ja, han får sådan set en god start i den blå hjelmfarve, Henrik Gustafsson. Men læg mærke til her, han er ikke nok på inderbanen, og det gør, at den røde hjelm, han presser sig lidt igennem også, Jimmy Nielsen der, og siger ind og skubber ham lidt. Der flytter han ham lige en halv meter, og det gør, at han kommer lidt ud i balance i den blå. Den fjorden ser, hvordan han taber foden, og lige ved at slippe andenpladsen også, til vi hjelmfarve finder ham. Jeg synes, han gør det godt, det finder han også i det første sving. Men Henke, han skal lige have fundet sig selv. Nu ser vi fra en lidt anden vinkel. Start er sådan set kørt blå, se Gustafsson, men kigger lige over på Jimmy og kører lidt for langt forbi svinget, og det gør Jimmy, han siger tak for det i den røde. Der er lige en halv meter til mig, den nupper, ja, og der rammer de lidt hinanden, og se hvordan han wobbler og lidt ud af tur, og taber en masse meter og kigger tilbage, finder når ham altså godt nok det. Men lækkert, 3 point til Jimmy Nielsen og 2 til Henke, jeg synes det er godt. Nordjyllands stolthed på motorsportsfronten, Hans Nielsen. Han gjorde det så godt til sit første heat, vandt et heat, der blandt andet havde deltagelse af den regerende verdensmester. Men også i dette heat får Hans Nielsen kamp til sit hår, for han skal nemlig op mod Tommy Knudsen, som også vandt sit første heat. Man så lige Hans, han prøvestartede lige modsat vej i retning der, og jeg kunne høre på lyden der, at den var ved at være i orden, nu for han bi i den. Og de så lige en interesseret tilskuer før, det var Jan O. Petersen, skal lige tjekke konkurrenterne af. Også tjekke Gert Handberg af her. Gert Handberg, der fik en pæn start. Fik 2 point i sit første heat. Så det er 3 danskere, der vil frem, som vi skal møde nu. Der ser vi lidt af det, at vi sparker i banen for at finde, hvor meget beat er i den. Se, de kan køre frem og tilbage, og der er sådan set der, hvor der var startet en gang før, der renser de det beløbelægning ud, så de har en mere hårdhed at sætte på ud af sporen, og så kigger de lidt frem væk med det, og så er det klar. Jamen er det fødderne, man gerne vil have, der skal stå fast, eller? Nej, det er selve baghjulet. Det gør, at den ikke, du har lidt løs belægning i sådan et hul, det ruller de, hvis du kan forestille dig, ligesom du har nogle fliser med sand på, hvor glat de er. Nå, så tager de det der væk. Nu går de lige frem af maskinerne og gør ja, rent. Ja, jeg skal love for, at de gør noget ved det. Det skal jeg love. Men det er også et lille nervespil, ingen tvivl om det. Og her har de det. Michael Blixt fra Sverige, lad os håbe, ikke for at være overnationale, men vi har da lov at håbe, han bliver på det 0 efter dette heat i hvert fald, hvor de har Gert Handberg, Nielsen og Knudsen. Og man kan sige allerede nu, med 9 pladser, en sejr her til enten Tommy Knudsen eller Hans Nielsen, så er man faktisk mere end halvvejs til VM-semifinalen. Så er det noget, der luner, ja, det er du ret i. Startmarschallen kalder dem længere frem. Kom så op, drenge. Nu har jeg også holdt længe nok og trykket den af. Lad os så få noget speedway. Snoren går om 1 sekund. Der er den. Og Gert Handberg får en god start. Gert Handberg med og ned presser Nielsen, men Nielsen lægger sig ind over. Og det er Tommy. Knudsen er væk. Knudsen er væk. Hans Nielsen går ned. Gert Handberg og Michael Blixt. Der blev virkelig kæmpet ned i det første sving, og Hans Nielsen spiller virkelig med musklerne. Han har styr på det, Nielsen, der er sin smag. Tommy Knudsen kom helt galt afsted. Han fik slet ikke ordentligt, fordi han ligesom orienterede sig lidt og ville gå ind under det, men der var det for sent, lige snart han lukkede af på håndtaget, så var det ikke. Det er mere holdt på, det er særligt i første sving, men Nielsen, han vil have 3 point der, og det er det, der vejer sig. Jeg synes, den blå der, prøv at se, Gert Handberg, han er også sat op i dag til humøret, at der skal ske et eller andet. Han vil være med frem og sige, nu skal der altså være i år, så skal vi tak længere op. Og prøv at se, han kæmper simpelthen indad der, selvom det er Nielsen. Og det blev 3 point til Hans Nielsen, det blev 2 point til Gert Handberg, det blev 1 point til Michael Blixt fra Sverige, og så blev det 0 point til Tommy Knudsen. Der ser vi Tommy Knudsen der ude i den gule. Se, hvordan han lige vipper med håndtaget på hans højre hånd der. Han lukker lige af og siger, nu vil jeg ind bagved. Der lukker han helt af og kommer helt ud af tur med cyklen. Balancen og gør han totalt taber 3-4-5 meter. Og prøv at se den blå lille Gert Handberg der. Han siger ind med hans, jeg vil lige op og nå ham, men når ikke at komme igennem. Og Nielsen siger, ja, jeg ved, du er der, men jeg vil have den kridtstreg at køre på, og der er han ind. Prøv lige at mærke til her. Hans får en fin start. Forhjul 15 cm over jorden. Balancerer godt med benene.
Jamen, lille Gert, han bag en blå, se der, han er lige ved at nå det, og Michael Bliksen Ry, de vil gerne ind på den streg at køre derinde. Men Nielsen har lige erfaring og laver et godt hjørne der, hvor han får fint bi, kommer ud af svingen. Ja, perfekt vægtfordeling, det er Nielsen laver på den cykel, og så i de hastigheder. Se, han viser virkelig sin klasse nede i det første sving. Frem og tilbage arbejder på cykel hele tiden. Godt, vi synes, det er godt kørt. Tommy Knudsen, lidt ærgerligt. Og lad os høre, hvad Tommy Knudsen har at sige til Mogens Jørgensen. Ja, Tommy, du skal have vasket mudder af. Du blev sidst i det her heat. Hvad skete der egentlig? Ja, jeg er ude på bane 4, og de har lige vandet banen. Der er jo meget smadret derude, så da jeg slap koblingen, der skete ingenting, og jeg spændt var. Så du får en meget dårlig start. Ja, det gør jeg simpelthen. Men nu har jeg mine to værste startpositioner overstået. Nu har jeg endnu bane fra nu af, så jeg håber, jeg kan få nok point i de sidste tre heat. Men du vinder ellers første heat godt. Ja, det var, der lavede jeg en god start. Men det gik ikke den her gang. Hvordan er banen at køre på? Den er rimelig god, altså. Den var lidt glat der, fordi den lige er blevet vandet, men den er ellers god. Er det svært at komme til overhalve, hvis man først er så langt bagefter, som du var her i det heat her? Ja, det er det. Jeg kører ikke stærk nok til at gå overhalve nogen i hvert fald. Men jeg håber, jeg kan lave en bedre start næste gang. Er det sådan en dag her, hvor man kører taktisk? Det gør man altså. Det vigtigste er at kvalificere sig. Det er selvfølgelig godt med en topplacering, men bare man går videre. Det er chancen er der stadigvæk? Ja, det er den helt sikkert. Ja, Tommy Knudsen talte om problemerne med yderbanen, og dem kommer manden i gul hjelmfarve, Jan Åge Petersen, til at opleve. Her har de lige Lars Gunnestad i hvidt, norske talent, der har 2 point efter sit første heat. Men ude i den gule, altså Jan Åge Petersen vandt sit første heat, men tror du også, han kan gøre det på yderbanen, Olsen? Ja, han er godt kørende i dag, han starter godt, og lad os nu se, jeg tror, Jan Åge, han er sat helt op på lige, og nu skal det altså være. Men som du siger, han har jo Gunnestad der på inderbanen, på siden af ham i den hvide hjelmfarve. Og han er også en, der godt kan finde på at lige være med. Men han skal have en rigtig god start for at kan krydse ind foran ham. Efter en 10 meter, vil I se, der går han skarpt til venstre omgående, Jan Åge. Næsten lige meget, hvor han er. Så han bare lige en halv meter op på den. Og her har de, fordi det er lidt virkelig et stærkt heat, vi skal se her. Alle kører er blevet enten har vundet eller blevet nummer 2 i deres første heat. Bo Petersen på inderbanen, Jimmy Nielsen, Sverige, så er det Gunnestad fra Norge, og så Jan Åge Petersen. Så i den konkurrence, der vil man med en sejr have bragt sig et godt stykke på vej mod VM-semifinalen. De to VM-semifinaler, der skal køres i august, i henholdsvis Sovjet og i Tyskland. Ja, det bliver hårdt hit det her. Det gør det. Lad os se, hvad veteranen Bo Petersen kan lave på inderbanen. Og det blev Jan Åge, der kom fra yderbanen, og Jimmy Nielsen fra Sverige på andenpladsen, og Gunnestad fra Norge på tredjepladsen. Der er virkelig fuld og fart i Jan Åge Petersens maskiner. Så havde Jimmy Nielsen problemer, var oppe og stejle lidt ufrivilligt. Jeg skal love for lille Jan Åge, han skyder den af. 1,56 meter dynamit rundt på de mange hestekræfter. På grej i år, Jan Åge, det må vi sige. Det kører bare for ham, maskiner og alt, og det er lige meget, hvad baner han er på. Så er han bare kørt. Han ved, hvad han vil. Men da de sidste to VM-finaler var klar til finalen, så brækkede han sin højre arm 14 dage før. Det gjorde han vitterligt 2 år i træk. Men i år skal det være, siger Jan Åge, der fik 3 point. Der var 2 til Jimmy Nielsen, og der var 1 point til Lars Gunnestad, mens Bo Petersen fik et 0. Der ser vi ham ud. Prøv at se, hvordan han balancerer med forhjulet op i den gule hjelm lige ind over siden. Der har jeg lige ind og går efter stregen derinde, og er sådan set rigtig fri af den. Helt tilbage på cyklen. Se lige, se ved bagsædet der, og så sender han sig tilbage på sædet, så har han kørt og forbi den blå hjelmfarve Jimmy Nielsen der. Han ved, hvad han vil der, og han har bare styr på tingene. Flot. Prøv at se, hvordan den balancerer. Der kører han 2 gange på koblingen. Flytter sig lidt frem mod siden, så nu er der ro over maskineriet, så går vi lige ind, løfter foden lidt, og så bobs ind foran. På det tidspunkt nede i første sving, hvor meget gas har man der på? Fuld billet, den er drejet helt om, og det holder han bare kabel i bund der. Der er fuld gas i det øjeblik, han går ind i sving, det er dem alle sammen. Starten og rundt i første hjørne, der linder de slet ikke. Det er først næste gang. Der ser vi en lidt anden vinkel. Se, han er sådan set med Jimmy Nielsen i den blå foran, men Jan kommer der, ligesom
strækker igennem og lige kører ind og får vendt flot. Han laver det fantastisk, Jørgen. Og lad os høre, hvad Jan O. siger efter sin flotte, flotte kørsel. Ja, Jan O., det har været en fin start for dig. To starter. To fine starter. To helt vinde. Og det var det alle tider, som kom ud af starten her. Det går lidt mere beroligende i hvert fald. 6 point efter 2 heat. Altså, der har jeg selv 3 heat til at samle sidste point sammen. Og hvis vi først kommer og se der, hvor vi er videre, så skal vi også hjemme kunne vinde. Thomas Knudsen snakker en del om, at yderbanen var meget vanskelig at starte for ham. Det bevist stod her, den ikke var. Ja, det synes jeg også, Per Jonsson bevist helt før. Der lavede han også starten på 4'eren. Så det var alle tider i hvert fald. Og apropos speedwaybanen, så har du som en af de eneste været op og køre på VM-banen i Nye Ullevi. Og du snakker om, at den var ikke særlig god at køre på. Nej, det var den ikke. Den var meget hul. Plus den her stadigvæk hældning på banen, den vendte ud af. Det vil sige, normalt skal den vende ind af en hældning på banen. De har lov at få det lavet til VM. Så vi håber på, at de når at få det helt lavet. Få en hævet rækværk og få lagt banen op. Og få fjernet nogle af hullerne. Sådan bare altid. Men nu kender de Heat 11. Kyllingstad på Norge inderbanen, Tommy Knudsen i blåt, Jan O. Petersen med maksimum point i hvidt, og på yderbanen Henrik Gustafsson med 4 point fra Sverige. Stadigvæk er Jan O. Petersen altså eneste mand, som har chance for at få maksimum point, ligesom Hans Nielsen har det. Tror du, han gør det, Ole? Ja, jeg tror, han, ja, nu han ser stærk ud i dag, og han er kørt derude. Ja. Og Tommy, han havde jo også tidligere på aften lidt dårligere hit derude, så han skal lige have sig selv samlet op igen. Ja, men hårdt hit. Tommy Knudsen vandt sit første hit og blev så sidst i sit andet hit. Så Tommy står på 3 point, men han skal gerne have point i det her hit. Og Tommy får en god start, men fra presses fra inderbanen, virkelig trafik i første sving, og Jan O. Petersen er sidst, men Tommy Knudsen får, og kørt af Knudsen. Tommy Knudsen får en egen af Kyllingstad, og så er det Henrik Gustafsson på tredje plads i den gule hjelmfarve. Jan O. helt nede er sidst. Lad os så se, om Jan O. kan lave nogle overhalinger. Nu går Jan O. forbi nede bagved. Godt kørt af Jan O. Gik forbi Henrik Gustafsson. Lad os se, om Jan O. også kommer forbi Kyllingstad. Men Henrik Gustafsson har svaret tilbage. Knaldhård fight mellem alle fire kører. Se der, hvor rygende godt skib af Jan O. Petersen og Henrik Gustafsson. Tommy Knudsen ved at lægge afstand. Jeg tror ikke, det lykkes for Jan O. De er ude på sidste omgang. Det gør det ikke. Øj, svært at styre maskinerne. Jo, det lykkedes for Jan O. Det lykkedes lige nøjagtigt på målstregen. Lidt svært at få fat i rækkefølgen. Der var i hvert fald 3 point til Tom Knudsen. Det var sikkert hit der. 3 point til Tom Knudsen. Og han nubbede ham lige, Jan O., på den stregen der og fik det ene point. Så det var altså den blå kører, Tommy, der vandt, og Ejner Kyllingstad blev 2. Og se der, Tommy får en blå hjelmfarve. Rigtig god start. Jan O. er også nogenlunde med, men lidt ud af balance og når ikke at komme ind på inderbanen, som vi snakkede om før. Se yderbanen der. Gustafsson er langt ude. Tommy kører i den blå hjelmfarve og siger tak for. Han har nok et smil på der. Og han tænker, det var dejligt at komme rundt det første hjørne der. Henrik Gustafsson i en gul. Læg mærke til ham, han satte sig op i ydersporet der. For normalt, når der er så meget trafik, så trækker man lidt ud i banen. Men herop, du skal helst ind på inderen for at kan være med. Og det gør også ved, at han er lidt langt ude der. Se, han satte sig på rundt om ham. Der kommer Jan O. og kommer igennem nu. Det ser vi der. Oh. Der rammer Jan nu et spor i udgangen af sving og får løft på. Og det gør så, at han bliver yderligere bagefter. Men får hentet det op igen senere? Han får hentet det op igen, for der sker det lidt senere. Der tager han det, Gustafsson tager ben Jan nu forbi ham igen over stregen. Ja, Jan O. Petersen, selvom det kun blev til en tredjeplads her, så er der en eller anden hemmelighed bag din succes? Helt sikkert, skal jeg prøve at vise jer den. Såkaldte dækvarmer her, som en sponsor i Tyskland, ham der er min motor, Otto Weiss, har fundet på. Og det er simpelthen en dækvarmer a la Formel 1, vi har stående her. Og det tror vi på, at det giver en lille smule. Det er helt sikkert. Dækken bliver bløde, før vi starter og det hele.
Betyder det, at du får en bedre start end de andre? Det skulle betyde, at jeg skulle i hvert fald få en fordel i starten. Og indtil videre har det gået rimelig godt. Nu fik jeg hivet en tredjeplads. Jeg kom med i starten, men jeg lavede den ikke. Men det har gået godt i de to andre starter, så jeg er helt sikker på, at det er i hvert fald en fordel. Tak for hemmeligheden, Jan O. Petersen. Det skal blive interessant at se, om det er noget, der breder sig til de andre kører med at varme dækken op eller Formel 1. Stillingen efter 12 heat. Alle kører har været ude 3 gange. De skal i alt ud 5 gange. Hans Nielsen med maksimum point. Og læg mærke til en positiv overraskelse. Gert Handberg nummer 2 på 7 point. Jan O. Petersen på 7 point. Og Tommy Knudsen er også med mellem de 9, der kvalificerer sig. Her har vi nummer 7, 8 og 9. Og læg mærke til, at understregen Henrik Gustafsson har altså også 4 point, så kan absolut også gå og blande sig, mens det nok er ved at være sidste udkald for John Jørgensen. Og sådan ser det ud til heat 14. Vi er altså sprunget 2 heat over, går her på heat 14. Hjelm fra Norge på inderbanen, Blixt fra Sverige, Kølingstad og så Bo Petersen. Og Bo Petersen skal faktisk vinde, eller ikke skal, faktisk, han skal vinde det her heat for stadig at have en realistisk chance for at komme til VM-semifinalen. I heat 13, der vandt Henrik Gustafsson foran Gert Handberg. Og det var et vigtigt heat for Henrik Gustafsson at vinde. Gert Handberg er faktisk nu sikker på at komme til VM-semifinalen. Men lad os følge Bo Petersen i den gule hjelmfarve. Så skal du ind foran nu, Bo. Så skal du holde på hele vejen rundt. Det gjorde du også lidt for meget ind og ud i barrieren. Og løbet er ikke bladet af. Vurderer ikke, at Bo Petersen er til fare for de øvrige kører. Og så er Bo Petersen ude af VM-sammenhæng. Det kan vi konstatere allerede nu. Her hvor det i den blå hjelmfarve er Michael Blix fra Sverige, der er på vej mod 3 point. Og Michael Blix har 3 point i øjeblikket, så han kan måske kæmpe sig op på en 9. plads. Og i den hvide hjelmfarve er det Einar Kyllingstad fra Norge, ligger med 4 point. Og også hårdt brug for 2 point. Ud på sidste runde. Tre point til Michael Blixt, og der bliver 2 point til Einar Kyllingstad, og der bliver 1 point til Tor Einar Hjelm, men altså 0 point til Bo Petersen, der må være ude af VM-sammenhæng. Der ser vi her i slow motion, hvordan de sådan set får en god start, og Michael, den hvide hjelmfarve Einar Kyllingstad er forrest, der bor helt ude på den, der rammer han spor og løfter lidt, og faktisk lidt unfair kører ud og tager foden væk under Bo Petersen, som bliver skubbet ud i barrieren, og jeg kan se Bo, han kigger lige op der, nå Marker, der er ikke noget, nu sidder han bare og venter på, der bliver sat rødt lys på, det gør der ikke. Det er derfor Bo er nok lidt skuffet over, jeg vil nok sige lidt unfair. Han får en god start i den gule hjelmfarve, se Bo der, og den hvide Einar Kyllingstad går ind, rammer et spor ind i banen for løft på banen. Læg mærke til det. Ups, der splitter han sig lige 1,5 meter op, tager foden under Bo Petersen og faktisk skubber ham ud i barrieren. Jeg vil nok sige, at det burde have været en omstart der at give Bo en chance mere. Det var et meget vigtigt hit for ham. Men det er spillets regler set fra dommerens side. Og det er helt sikkert her, at Bo Petersen sammen med den danske holdleder i den røde jakke, Kjell Lund, de er på vej hen til den varme linje, ikke den til Moskva og Washington. Der hang den, de så lige glimt af den telefonen, hvor man kan ringe op til dommeren. Det gør man i øjeblikket. Hvor vi protesterer. Det er meget svært at få sådan en hit kørt om der. Men man må nok sige, det var lidt, vi ser det igen der fra en lidt anden vinkel. Se, der løfter han der og kører faktisk helt bob og rammer lige Bo, tager benet væk under ham. Det er et puff, det der, der ikke kan gøre. Nå, jeg synes, at det heat der skulle have været kørt eller stoppet, og alle 4 kører tilbage, fordi, at, som du kan se, Einar Kyllingstad i går er ude af kontrol og stejler ude af svinget og kører over i mig. Ja, det hjælper nok ikke noget. Hvad? Det er jo sådan, at dommeren, han kan ikke takke direkte med Bo. Det er stævnelægeren, der henviser til dommeren, og han ser... Her har vi dommeren. Det er den polske dommer med brænderne, Roman Cialatze. Ja, han her, jeg så, det var Jørgen Doseus, der var op, som har virket som tolk der i dag. Jo en dansk dommer, og der er ikke at gøre. Men lad os høre, hvad Bo har at sige til det. Bo, hvad skete der egentlig?
Jamen, der sker jo det. Altså, jeg lavede sådan set en ret god start i går og kommer en uge fra firen af. Og så i midten af svingen af udgangen af anden sving, der stejler ham nordmanden Arne Kyllingstad og påkører mig i går. Har du nedlagt protest? Det tror jeg nok, det er blevet gjort. Men om det hjælper noget, det hjælper jo ikke noget. Vel, altså. Du mener, at løbet er kørt for din vedkommende? Ja, det er det nok. Ja, det er kørt. Ja, der ser vi billederne, og spørgsmålet er, om ikke det bliver et speedway-historisk farvel til 33-årige Bo Petersen. Jeg tror ikke, vi får ham at se i flere VM-finaler. Smuk natur er der udenom banen her i Mårkær i Brovst, der er højt til loftet, og der er drøn på motorerne, som de finder herinde på motorbanen. Der har været pænt besøgt heroppe i Brovst i dag. Der er vel omkring en 4.000 tilskuere til denne nordiske VM-kvalifikation. Og vi skal i gang med 18. heat, og det er et heat, som er uhyre vigtigt for danske Tommy Knudsen. Han skal op mod blandt andet i den blå hjelmfarve, Thor Einar Hjelm. Han har været meget konstant, må vi sige, nordmanden. Han har været ude 4 gange og har fået 0 point hver eneste gang. Tommy Knudsen står på 7 point. Og du har regnet lidt på det, Ole. Han skal have i hvert fald 1 point for at føle det helt sikkert, ikke? Det vil jeg mene, at 1 point kan gøre det, men jeg vil nok gå lidt efter 2 point her for Tommy, men jeg tror, du har ret i, at 1 kan klare det. 1 er han i hvert fald sikker på en omkørsel, men hvorfor skulle Tommy Knudsen da nøjes med det? Han har potentiale til fra inderbanen at vinde dette heat. Vinder Tommy dette heat, ja, så kan han endda slutte på en meget pæn og respektabel fjerdeplads her i den nordiske VM-kvalifikation, så vidt jeg kan se det lige nu. Tommy Knudsen altså mod Hjelm fra Norge, som han har altså kun 0 point, men skidt nu med det. Og så er det Lars Gunnestad har 6 point, og Vesa Ylinen fra Finland på 5 point. Så både for Gunnestad og Ylinen, der står der også noget på spil. Ylinen skal vinde, Gunnestad kan sikkert nøjes med en anden plads. En mand, som Tommy Knudsen sikkert får problemer med, det er i den hvide hjelmfarve Lars Gunnestad fra Norge. Bare 20 år, men vinder Champions Cup for 14 dage siden, hvor han tog ovenkøbet vand foran Hans Nielsen. Tommy Knudsen på inderbanen. Og så kommer nordmanden ind og vil lege med Tommy Knudsen, men Tommy afviser, siger jeg har ikke tid lige nu, eller det har du måske alligevel, Tommy, en stor kørefejl af Tommy Knudsen. Bringer ham ned på tredjepladsen og måske i problemer i VM-serien. Kom nu, Knudsen viser dit fighterhjerte. Forsøger Tommy at kæmpe sig op på andenpladsen. Uha, en dyr fejl kan det blive. Tommy Knudsen jagter andenpladsen, der vil bringe ham videre i VM-serien. Men Lars Gunnestad fra Norge fører foran Vesa Ylinen. Vi er ude på sidste runde. Det bliver svært for Tommy Knudsen. Men et enkelt point vil sandsynligvis også være nok. Det kan vi ikke sige endnu. Men 3 point til Lars Gunnestad. Og så er han stensikker videre i VM-semifinalen. 2 point til Vesa Ylinen. Det er mere tvivlsomt. Et enkelt til Tommy Knudsen kommer på 8 point. Og det er sandsynligvis lige nok for Knudsen. Ja, jeg tror også, det går. Men prøv at se ham i en rød hjelmfarve. Der er en god start her, Tommy. Rimelig. Og der kommer Gunnestad i den hvide. Men Tommy går ind og rammer det spor ind på inderbanen der. Pop, nu skal I se, det rammer han lige. Den kører lige forbi hjørnen meter. For han har ellers den rigtige retning. Og det gør, at han totalt mister om at brotte sig en gang til. Og der kommer de andre to og smutter indenom. Synes finderen i den gule, han gør det også rigtig godt. Og scorer 2 vigtige point der. Her ser vi det fra en anden vinkel. Gunnestad i den hvide. God start. Tommy Knudsen helt perfekt. Kommer ind og drejer lidt. Og der er banen lidt opkørt. Det er åbenbart et spor lidt eller andet. Det kan I se. Tommy, det rammer han der. Pop. Han går lige lidt tilbage på den. Og så rejser cyklen sig op. Og kører så totalt forbi udgangen af svingen. Det gør, at de andre to de får luft til at komme igennem.
Vi er klar til dagens næst sidste heat i det nordiske mesterskab i Speedway, samtidig VM-kvartfinale. Vi så før Tommy Knudsen få et enkelt point, og nu har vores små computer regnet ud til, at det er lige nøjagtigt nok. Tommy Knudsen kan ikke blive dårligere placeret end nummer 9, de 9, der går videre med sine 8 point. Men spændende er det her om John Jørgensen på 4 point. Ja, John Jørgensen, det er ikke så svært at regne ud for ham, for han skal simpelthen vinde. Vinder han, så har han chancen for at komme ud i en omkørsel om den 9. plads. Men han skal altså op mod verdens sandsynligvis 2 af verdens 3 bedste speedere kører i øjeblikket på inderbanen. Jan O. Petersen og på yderbanen den regerende verdensmester Per Jonsson. Og så er der i hvidt Michael Blixt fra Sverige, der på 6 point absolut også har en mulighed for at komme videre. Helt sikkert, det vil kræve, at Michael Blixt bliver enten nummer 1 eller nummer 2 i dette heat. Men nu skal vi jo ikke begynde at foregribe beginnerens gang eller antyde svindel, men John Jørgensen og Jan O. Petersen er jo altså fætre, og Jan O. har sit på det tørre. Så jeg ved ikke, Ole, om Jan O. måske vil hjælpe John Jørgensen videre. Ja, det ved jeg. Tror da nok, at han måske, som du siger, er flink overfor, men han skal altså give lidt gas, John, for at være med op foran også, så... Ja, der er jo ikke andre, der kan køre cyklen for ham. Det er i hvert fald nødvendigt, så... Og han har jo Per Jonsson med også herude, og... Og Blix der så op. Der skal strammes, han skal gas noget, men han har det op på et bræt, men, han kan sætte sig op og lidt, så køre. Lidt frækt, vil jeg sige, hvis Jan O. og John kommer ud først ned i første sving, så er chancen der, men en dårlig start på John Jørgensen. Han var slet ikke med. Han sad og småsov og er sidst i øjeblikket. Og så kører Jan O. inden om dem alle sammen. Herlig speedway, Jan O. Og Per Jonsson på anden pladsen. Og fik et lille detalje fra Per Jonsson, ved sin svenske kollega kom op på anden pladsen. Det tror jeg godt sige. Og det, de to point kan Michael Blixt have stærkt brug for. Ja, faktisk bringer de ham videre i VM-serien. Men vi kan konstatere, at John Jørgensen i den blå hjelmfarve, han er ude på nuværende tidspunkt, hvor de er på vej ud på sidste omgang. Til gengæld så viste Jan O. Petersen, hvordan han skal køre speedway, og tvinger Hans Nielsen til at få point i sit sidste heat, hvis han skal blive nordisk mester. Og Jan O. er her med stensikker på i hvert fald nordisk sølv. 3 point til Jan O., 2 point til Michael Blixt, et enkelt point til Per Jonsson og 0 point til John Jørgensen. Hans Nielsen på vej ud til aftens sidste heat. Hans Nielsen har vundet sine 4 foregående, og han skal bare have et enkelt point i dette sit sidste heat, så er han sikker på at have vundet den nordiske titel for 7. gang. Men jeg er sikker på, at Hans Nielsen går efter maksimum point ved at overbevise sine, jeg havde nær sagt landsmænd, sine gamle venner fra Borgs, at de gjorde rigtigt dengang, de hjalp til med at skillinge sammen til Hans Nielsens første motorcykel. Han siger tak nu, tror jeg, med en maksimum point her på hjemmebanen i Borgs. Ved siden af så i den blå hjelmfarve har han Henrik Gustafsson, så her i hvidt er det Bo Petersen fra Danmark, som er ude af VM-spillet med bare 2 point. Og på yderbanen får vi så finske Juha Moksunen. For de 2 på yderbanerne står der intet på spil, men det gør der for Henrik Gustafsson på bane 2. Lige ved siden af Hans Nielsen, Henrik Gustafsson skal bare have et enkelt point, så er han også videre i VM-serien. Og det bliver Henrik Gustafsson, der kommer bedst fra start. Hans Nielsen nede som nummer 3. 4. Så må vi se, om Hans Nielsen også kan overhale. Glimrende start af Henrik Gustafsson. Og Petersen på anden pladsen, og Hans Nielsen nede på tredje pladsen. Ja, det ser ud til, at han har nogle kæmpe problemer der, Hans, midt i hjørnet. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker med cyklen, men altså... Han får lige pludselig en masse bid, og så kører han næsten helt forbi svinget. Så lidt ærgerligt, men han er klar over, at det er enkelt point, at det kan gøre det. Du kan se, han satte sig ikke overdimensionelt. Han siger, ved du hvad, helt point, så er jeg nordisk mester, og det er godt. Og det er det da bestemt også. Og det var jo også en meget tæt Henrik Gustafsson, der fra bane 2 skød frem. Henrik Gustafsson i den blå hjelmfarve, som nu går mod det ternede flag, og dermed er han sikker på at gå videre til VM-semifinalerne. Bo Petersen fik 2 point her, dem kan han ikke bruge til så meget andet end til minderne,
Men denne mand i rød hjelmfarve, han har bestemt mere at leve på end minderne. Der er masser af speedway nu i Hans Nielsen, selvom han er fyldt 31 år. Vil tilbage i Europa sin VM-titel i år og viste i dag, at han har formatet til at gøre det. Bliver nordisk mester her, hvor vi ser hans start igen, hans dårlige start. Men Hans bliver altså nordisk mester. Der bliver sølv, nordisk sølv til Jan O. Petersen. Og der bliver bronze til Jimmy Nielsen fra Sverige. Men nok så interessant er jo, at vi skal se på de ni mand, som kom videre til VM-semifinalerne. Og her har vi så de ni, som gik videre fra den nordiske finale. Nordisk mester Hans Nielsen, nummer to Jan O. Petersen. Det lover godt for de to, som danner par, når vi sender Speedway næste gang fra juli måned fra par-VM. Og svære konkurrenter der, det bliver blandt andet Jimmy Nielsen og Henrik Gustafsson, som sammen med Per Jonsson, det bliver de tre, som man skal finde det svenske par fra. Men altså, vi fik endnu to danskere med. Gert Handberg som nummer 7 og Tommy Knudsen som nummer 8. Fire danske, fire svenske, en nordmand videre i VM-serien. Og hermed siger Ole Olsen og Nick Hoop, farvel og tak fra Brogst.